det er så nogle hurtige og nemme tip til, hvordan man ledes, hvis tilbereder en torskegrogn. Inden vi begynder, så skal vi lige kigge på, hvordan og hvorledes torskegrogn er med ensartigheden i blodårene. Farven, den skal også være i orden, at den er sådan dejlig orange. Det må ikke være sådan en knaldhamrende rød en, så kan det godt være hen og blive noget blødt noget, når vi er færdige med at koge dem. Og så skal den dufte dejligt af havre jo. Så op til næsen, dyb indånding. Fantastisk. Dejlig torskegrogn, der er frisk. Og så inden vi kommer over og koger, så skal vi selvfølgelig have en gryde over med vand, hvor det kommer en lille smule salt i, vand i, så det kan få lov at dække torskegrognen. Og så skal vandet op og koge, og lige snart det begynder at koge, så skal vi have det ned og småsimmer. Det må ikke stå og buller koge, når det er, vi kommer den her torskegrogn op i. Fordi så er det jo så, når vi kommer torskegrogn op i, så kan den godt finde på at flække. Og det ønsker vi jo selvfølgelig ikke. Det må være med en intakt. Sådan. Så er torskegrogen sådan set klar nu til at komme op af gryden. Den skal jo så hen og koge i sted mellem kvarter til 25 minutter, alt afhængig af hvor stor den nu er. Så hvis vi nu tager den op, så er den forsigtigt. Kan man lige mærke lidt på den, om den nu er ved at være lidt fast. Så lægger vi den så ned, sådan fin, dejlig kogt torskerogn, som man nu eventuelt så senere, når den nu køler lidt af, så kan man skære skiver af den, og så kan man lige stege den på panden med noget smør og lidt olie. Kom en lille smule hvidløg ved, hvis det nu var det, man godt kunne tænke sig. Eller nogle andre urter, så alt efter behov og alt efter smag.